Hej og velkommen til Gør Det Selv Ideer. I dag vil jeg vise jer en hæklet hat, der er lavet til de kolde dage. Den er hæklet i rækker, og her på toppen kan du se, hvor det hele er forbundet. Det er et meget nemt projekt, og derfor er det et godt projekt for nybegyndere. Så hvis du har let efter et hæklet projekt og ikke vil lave et halstørklæde, og du er nybegynder, er det her det perfekte projekt. Det her projekt det er både for nybegyndere og dig, der har hæklet før. Så bliv endelig her på kanalen for at se, hvordan jeg lavede det her projekt. Lad mig lige begynde med at vise det uld, som jeg brugte. Det hedder Cake Sprinkles, og jeg har brugt en 9 mm hæklenål, så det bliver et virkelig hurtigt projekt. Okay, lad os bare komme i gang. Her er det garn, jeg vil bruge, og mit målebånd, og selvfølgelig min hæklenål. Så lad os se at komme i gang. Jeg vil lave ca. 20 cm med luftmasker, det vil sige ca. 25-28 masker. Lad os se, hvor langt vi når. Vi skal selvfølgelig lige måle det for at tjekke det. Okay, lad os lige måle det. 20. Lad os lige tjekke igen. Det synes jeg er lidt for langt, så lad mig lige tage nogle af dem af. Sådan. Lad os så lige tage to luftmasker til højden. Og nu vil vi så tage en halvstangsmaske, så hver maske får en halvstangsmaske. Det er der, hvor hver luftmaske får en halvstangsmaske, hvor vi altså går igennem. Vi går altså igennem og laver en ny løkke. Og så trækker vi alle tre løkker igennem med vores hæklenål. Og det er sådan, vi fortsætter i hele den første række. Og her er så den første række lavet med halvstangsmasker. Og jeg fortsætter med to masker til højden. Og så drejer vi. Denne gang går jeg ikke ind i de masker, der ligner en V-form for oven. I stedet vil jeg gå ind i bagsiden af det her, det som jeg nu holder mellem mine tommelfingre. Jeg slår om her med hæklenålen, og så går vi igennem sidestykket her i stedet for ovenpå. Det er faktisk meget nemmere, end du tror. Og så tager vi en halvstangsmaske, så det er faktisk ret nemt. Det vi prøver at gøre, det er at skubbe masken lidt til siden, så vi får et virkelig flot mønster. Lad mig lige tage et par flere, så kan jeg vise jer effekten. Her er så den ribbede effekt, jeg gerne vil have. Jeg vender snarest tilbage. Så jeg er nået til enden i den række, og jeg tager lige to til højden og vender. Og så ændrer vi så den side, hvor det ribbede mønster starter. Så det vil altid skifte fra den ene side til den næste side. Så du vil kunne se det ribbede mønster på begge sider. Det vil virkelig have en god effekt, når det hele er færdigt. Du skal bare hele tiden sikre dig, at du går nedenunder i masken og ikke går ind i den øverste maske.
og du kan se her, at det er det samme mønster på begge sider. Jeg vil fortsætte lidt endnu, indtil jeg får noget, der er stort nok til mit hoved. Og den side, jeg vil måle, er den her. Og der, hvor jeg vil måle, det er lige, hvor min pegefinger er. Så det er den her, der vil blive større, og når jeg får den rigtige længde, vil jeg vise jer, hvordan man samler det, så man får en rigtig flot hat. Og her kan du se, at jeg faktisk er nået ret langt. Det er lidt længere end 50 cm, cirka 52. Og det er lige det, jeg gerne vil have. Jeg målte mit hoved, og det var 54 cm. Og jeg laver altid hatten lidt mindre, fordi at det her garn det giver sig lidt. På den måde kan jeg sikre mig en god pasform. Så som sagt, så laver jeg det lidt mindre end det, jeg havde målt. Nu når vi er færdige med det, skal vi samle de to ender. Og vi samler det, sådan så det ligner en lykke, og så ender det med at ligne en hat. Det samles, hvor den hvide farve møder den beige farve. Jeg vender det lige om på den anden side. Jeg tror, det er nemmere på den måde. Og så kan vi godt komme i gang. Du skal bare gå igennem hver maske på hver side og trække garnet igennem. Sådan. Træk det igennem. Og sådan fortsætter du med alle maskerne på siden. Og her kan du se de to sider, der nu er blevet forbundet. Det er faktisk ret cool. Du kan se, at det matcher det ribbede mønster. Jeg vil nu efterlade 30-40 cm af endesnoren. Resten klipper jeg af. Og træk det ud. Sådan. Og nu har vi så brug for en hæftenål. Hvis du ikke har det, kan du også bare bruge en større nål. Jo større, jo bedre. Og nu går vi så igennem hver maske på den ene side. Så vi fortsætter hele vejen rundt. Jeg er næsten færdig, og nu når vi har trukket det hele sammen, så kan du se den flotte lukning for oven. Det giver det en virkelig flot hatteform.
og vi tager det lige et par gange til her for oven, hvor vi væver det ind, bare for at sikre det hele. Og også ligesom for at lukke hullet lidt til, så man ikke så godt kan se det. Og nu kan vi så væve resten af tråden ind. Og du kunne godt have puttet en pompon for oven, men jeg synes nu, det ser pænt nok ud uden det. Så lad mig lige hurtigt væve det ind. Så du kunne nemt have lavet det lidt længere. Du skal bare starte med lidt flere masker i begyndelsen for at lave hatten længere, og så kan du også folde det på den her måde. Du må helt selv bestemme, hvordan du gerne vil lave det. Det kommer selvfølgelig an på, hvad du godt kan lide. Igen kan du også lave det kortere. Nu skal jeg bare lige væve tråden fra begyndelsen ind, og så er vi faktisk færdige. Til det her projekt, der har jeg brugt 100-110 gram garn. Jeg håber, I virkelig godt kunne lide projektet. I skal endelig skrive i kommentarerne om, hvad I synes om det. Giv os endelig en thumbs up, hvis I synes om det. Og abonner endelig, så I kan høre om vores andre projekter. Vi ses forhåbentlig snart i vores andre videoer. Hej hej!